I sommeren 1911 boede Ida og Vilhelm Hammershøi et par måneder i villaens vågeskjul i Frederiksdal. Villaen, som stadig findes, er bygget i 1805 efter tegninger af kunstneren Nikolaj Abildgaard. Stedet inspirerede blandt andet Hammershøi til at male en række selvportrætter. I dag bor arkitekt Jørgen Rasmussen i spurveskjul. Hvordan opdagede du det her sted? Jamen, alle arkitekter kender det. Ja, så du har altid kendt det? Ja. Vidste du, at Hammershøi også havde malet her? Ja. Du sagde noget, Jørgen, at der havde hængt. Der må have hængt et ovalt spejl der på nordvæggen, ikke? Som spejler balkondøren. Ikke? Mm-hmm. Og det må være det, han har stået og kigget i. Så han har fået sig selv forfra, ikke? Og jo. Konen bagfra. Ja. Så han har stået nogenlunde der, hvor du står? Cirka her, ja. Og så stabilitet her? Det vil jeg tro. Stabilitet har været lidt længere derovre, ja. Ikke? Men vi kender ikke spejlet. Nej. Vi gætter os til. Der var ikke noget, da vi købte huset. Det var tomt. Han ser vældig alvorlig ud. Ja. Han har lige et lille smil. Nå. Et drag. Han kunne godt smile, måske. Det kunne han sagtens. Nå. Hvad med det lille bondehus? Har det ligget der? Det har altid ligget der. Ja. Det hører til slottet. Ja. Så det har han også kigget på? Nå ja. Abildgaard og Hammershøi. Ja, der er også nogen, der har skrevet deres navn. Ja, du kan få. Men ikke Hammershøi? Nej, det er nogle stein. Ja. Det er nok noget familie til dem, der boede her. Det var nærmest sådan et matriarkat, det gik i arv fra kvindemenneske til kvindemenneske igennem mange år.